I det her afsnit af podcasten har jeg besøg af Henning Jensen, som ved rigtig meget om kvantefysik. Og det lyder måske lidt langhåret, det er det delvist også, men det er også virkelig fascinerende. For vi skal tale om, hvordan vi med vores tanker og følelser faktisk kan påvirke vores liv. Vi kan påvirke vores DNA, vores sundhed og også hvad vi opnår i livet. Det hele handler om, at vi er energi. Jeg er energi, du er energi, og vi skal altså tale om, hvordan vi kan udnytte den her energi til vores fordel. Det er vildt spændende, og Henning gør os meget klogere på emnet, og afsnittet det kommer her. Som altid vil jeg også bare lige hurtigt nævne, at du nemt og gratis kan støtte podcasten. Det gør du selvfølgelig først og fremmest ved at lytte med, og ved at dele, at den findes. Det betyder virkelig meget. Så er det en stor hjælp, når du subscriber til podcasten, og anmelder den og rater den. Så tak, hvis du vil gøre det. Du kan selvfølgelig også donere et valgfrit beløb til MobilePay nummer 155503, fordi det er ikke gratis at lave podcasts. Tusind tak. Velkommen til, Henning Jensen. Tak for det. Tak for invitationen til at være med. Tak fordi du ville være med. Jeg er rigtig glad for det. Som du kunne høre, inden vi tændte mikrofonen her, så er jeg svært begejstret for det, du beskæftiger dig med, som vi jo skal tale om i dag. Og det er noget, jeg synes er helt vildt fascinerende, fordi det på en gang virker sådan ret banalt egentlig, og så samtidig er det egentlig ret kompliceret og komplekst, for mig i hvert fald. Ja. Og nu skal jeg jo ikke kunne sige, hvad lytterne synes, men i hvert fald så handler det i bund og grund om det her med, at vi er energi. Alt er energi, vi mennesker er energi, og det handler også om, at vi med vores tanker og følelser kan påvirke den her energi, og påvirke vores liv, og faktisk også vores DNA, og vores immunforsvar, og vores sundhed og trivsel. Ja. Ja. Og det er jo sådan, det lyder næsten for godt til at være sandt, ikke? Ja. Samtidig er der også noget med, hvis det er rigtigt, hvorfor ved vi så ikke mere om det? Og ja, alt det skal vi snakke mere om. Du skal gøre os klogere på emnet, og jeg glæder mig rigtig meget. Tak lige måde. Jamen det er også fascinerende, synes jeg, det som vi kan se verden fra en helt anden synspunkt, når vi kigger på det med de der briller, som kvantefysikken har givet os. Ikke? Det er en helt anden verden end den mekaniske. Fordi det du jo taler om, og det er jo også det, jeg synes er rigtig interessant, det er videnskab. Det er kvantefysik. Fordi det der med tanker og følelser, kan du styre dit liv, så kan man måske nogle gange godt høre verden derude og sige sådan, nej, det bliver lidt hokus pokus, ikke? Men det du beskæftiger dig med, det har jo afsæt i kvantefysikken og i videnskaben. Ja. Og det gør det bare lidt mere badass, det må jeg gerne sige. Så ved jeg i hvert fald, der er flere derude, der lytter. Ja. Lad mig lige give en kort introduktion til dig, inden vi starter. Du hedder som nævnt Henning Jensen, og du er oprindelig civilingeniør, og har faktisk 30 års erfaring inden for IT og forretningsudvikling. Men de seneste par år, der har du altså, eller en håndfuld år efterhånden, så har du beskæftiget dig rigtig meget med det her, vi skal tale om i dag. Altså, hvordan vi er energi, og hvordan vi med vores tanker og følelser kan påvirke vores liv. Du ser det som, at vi ikke er ofre af vores liv, vi er faktisk mere skabere af det. Og du har skrevet en bog om emnet, du holder foredrag om det, du taler med virksomheder om det her, også i relation til hvordan vi trives bedre. Og du skal altså gøre os klogere på det her i dag. Vi skal tale om, hvad kan vi påvirke, hvordan hænger det sammen, og skal vi også tale lidt om, hvad gør vi så helt lavpraktisk hver især. Ja. Det er et stort emne. Vi tager det, vi kan nu. Ikke? Ja. Henning, vil du ikke starte på toppen? Det kan jeg i hvert fald godt lide, lige også for at sætte scenen for lytterne. Du er civilingeniør, og nu beskæftiger du dig sådan ret meget, kan man godt sige, med det, vi skal tale om i dag. Hvordan er du endt der, at det ligesom er blevet det her emne, der er blevet dit fokus? Ja, jeg fandt jo egentlig ud af, at hvor meget jeg selv kunne påvirke mit liv på et tidspunkt, hvor jeg havde brug for at lave nogle ændringer. Og så kunne jeg jo se, da jeg forstod, hvad kvantefysikken egentlig viste os, og de ting, der afledte af det, så kunne jeg se, at vi har jo langt større indflydelse på det liv, vi lever og skaber. Vi er jo sat hernede som evnen til at skabe, og ikke offer for noget som helst. Så for mig at se, det er vigtigt at forstå, det er egentlig, at vi kommer fra en mekanisk verden i 1600-tallet, som Newton beskrev, og den kan vi ikke rigtig forholde os til, hvordan skulle vi kunne ændre den anden, end det vi har gjort hidtil. Men når vi ser, hvad Niels Bohr og Einstein, de kom med i 1920'erne, så ved vi, at alting er opbygget af energi. Det vil sige, at vi kommer fra en verden, hvor energi, det var, når du bevægede dig, eller du lå højt op, så havde du potentiel energi.
bevægelsesenergi og termisk energi, ikke? Men energi er faktisk det, vi alle sammen er bygget af, fordi det, man opdagede med kvantefysikken, det var, at alting er opbygget af energi. Det betyder, at når du tager det her atom, som alting er opbygget af, der er en atomkerne, og der er en elektron, der ligesom kører rundt om. Men det atom er faktisk bygget af ingenting, kan man sige, fordi når du åbner sådan en kerne op, eller en elektron op, så er der faktisk ikke noget. Der er kun en energispiral. Okay, og hvis vi lige bliver ved det, fordi jeg tror, at rigtig mange af os har hørt det der, du er energi, alt er energi, menneske energi, og jeg er også en, der hører det og tænker, det er rigtigt, og samtidig så har jeg jo den der, men vi er også knogler og hud og hår, og det er jo fysisk, eller det er tangible, ikke? Så prøv lige at sætte lidt flere ord på det der, og sådan helt lavpraktisk, fordi hvorfor er det, vi ikke rigtig kan forstå det her? Jamen man kan sige, det der er genialt i den her verden, det er jo, at man har fundet en byggeklods, og det er atomet. Det har en kerne og en elektron, ikke? Det er ligesom den byggeklods, der er. Men den er opbygget af energi, det vil sige, når jeg rører ved det her bord, så får jeg opfattelsen af, at der findes fast stof. Men der findes ikke fast stof. Der findes faktisk kun energi i bevægelse. Hvis vi skal forstå, hvad det er, så skal vi jo prøve at tænke på den amerikanske prærie. Når der kører en tornado hen over prærien, så tager den jo skidt og støv med op, og så bliver den jo synlig for det menneskelige øje. Så kan vi se den her tornado. Hvis den samme tornado kører igennem et klinisk rent rum, vil vi ikke kunne se den, men vi vil stadigvæk ikke penetrere den, fordi i det øjeblik, at vi rammer sådan en tornado, så bliver vi slynget med rundt. Hvis du forestiller dig alle de atomer, der udgør mine celler, ikke? Altså, alting er opbygget af atomer. Det gælder alt levende og træ og bjerg, alting, ikke? Så det vil sige, at mine celler faktisk er opbygget af de her energispiraler. Når de møder bordet, så vil de ikke kunne penetrere. Men sådan et atom, når du tænker på sådan et atom, det er faktisk 99,99% luft. Der er næsten kun luft. Der er lige så stor afstand mellem atomkernen og elektronen, som der er mellem solen og jorden. Men vil det sige, okay, det bord, vi sidder ved nu, og du og jeg, vi er bare lavet af de her uendelig mange atomer, som er blevet til celler, som ligesom, fordi der er så mange sammen, så bliver det fast. Ja, så bliver det jo sådan, så du ikke kan føre din hånd igennem. Hvis jeg kunne føre min hånd igennem, så vil jeg jo ikke så vil jeg jo vide, at det var energi. Men de her energispiraler er så kraftige, at du ikke kan føre din hånd igennem. Så ligesom to tornadoer, der møder hinanden, de vil jo bounce af. Altså, de vil ikke kunne gå igennem. De vil frastøde hinanden, ikke? Og hvorfor er det, nu sidder jeg her og sådan, det giver mening, og det giver ikke mening. Fordi jeg forstår jo godt, hvad du siger, og samtidig er sådan, det her bord, nu holder jeg i bordet, det er hårdt. Hvorfor kan jeg ikke hive det fra hinanden, hvis det bare er lavet af atomer? Forstår du? Ja, altså, men det er jo sådan, at når vi tænker på, hvor kraftig sådan en energispiral er, så vil den jo faktisk den vil give os oplevelsen af, at der er noget, vi ikke kan gå igennem. Det kan vi jo heller ikke. Men det er derfor, vi oplever det som værende fast stof. Men det er stadigvæk energi i bevægelse. Ligesom jorden roterer, vi opdager vi jo faktisk ikke. Så man kan sige, at vi har ligesom et filter, et slør, der er kun noget, vi evner at se. Altså når vi tænker på alle de frekvenser, der findes i sådan et spektrum, ikke, så er det jo en ganske lille del, vi kan se med vores øjne. Så vi kan ikke se infrarødt og ultraviolet osv. Det er kun en lille spektrum, vi kan se. Det samme her, vi ser faktisk ikke, at de er opbygget af atomer. Vi ser helheden. Og det er derfor, det er så svært at forstå. Altså, for jeg tænker, det på sin vis virker det jo egentlig common sense, det du siger. Hvorfor er det i vores verden så svært for mange at forstå? Altså, er der et eller andet med vores forståelsesramme, der ikke rigtig omfavner det her? Jamen, jeg tror bare, at vi kommer jo fra en mekanisk verden, og vi har opfattet verden som værende. Altså, det Descartes og Newton sagde, det var jo, jamen, du kan jo se det som et klokværk. Og et klokværk, der kan du bare skifte en fjerde ud, sætte en ny fjerde i, og så det sker der ikke noget ved. Men når vi kigger på, hvad kvantefysikken har givet os, så skal vi faktisk se på helheden. Og det er det handler om. Det vil sige, vi kan ikke foretage en ændring i noget, uden det påvirker resten. Så forestil dig, at jeg står nede ved stranden og smider 2 sten i vandet lige efter hinanden. De bølger, der kommer der, de vil påvirke hinanden. De kan ikke undgås. Det er sådan, vores univers er bygget op. Den er opbygget af de her energier, vibration og frekvens. Det er helt afgørende. Så derfor kan man sige, når vi ikke foretager os noget, så vil det have en effekt omkring os ude i verden, ikke? Henning, inden vi dykker ned i, hvad vi kan påvirke og hvordan vi gør osv., vil du så ikke bare lige fortælle lidt mere om, hvorfor du bevægede dig ind i det her? Fordi du sagde, du lagde mærke til, hvad du kunne i dit liv. Kan du ikke enten give nogle eksempler, eller var der noget, der gjorde, at du
for første gang bevægede dig den vej, eller sådan, hvad gjorde, at den her civilingeniør tænkte, det er der, jeg skal hen? Jeg synes, det er meget sjovt. Jeg har jo arbejdet i 28 år med IT og forretningsudvikling, så jeg vidste udmærket, hvordan jeg skulle sætte, hvordan man designer IT-systemer og så videre, hvordan man kigger på en forretning, hvordan skal sådan en forretningsmodel laves og så videre. Ikke? Men jeg har egentlig ikke så meget styr på, hvordan fungerer jeg selv. Det var først, da jeg fandt ud af, hvordan jeg egentlig selv fungerer. Jeg kunne godt se, jamen vi har jo langt større indflydelse på, hvordan vores krop og sind hænger sammen, og hvordan vi kan påvirke det. Ikke? Og det mener jeg, det er jo det, som kvantefysikken har givet os. Altså jeg har arbejdet mange år som enterprise-arkitekt. En enterprise-arkitekt sørger for at kigge på helheden for en virksomhed. Så enterprises, det er jo store virksomheder som Lego, Novo og så videre. De har sådan nogle arkitekter ansat, og der får man jo vide, jamen det er din rolle, at vi når vores mål. Så en virksomhed sætter sig et mål og siger, det her det er vores målbillede. Og så er det jo genialt, fordi så kan alle medarbejdere arbejde efter det målbillede. Ikke? Så en rolle af enterprise-arkitekten er at kigge på helheden, kigge på, jamen, hvilken organisation skal der til, hvilke arbejdsgang skal der til, hvilke IT-systemer, så man kigger på helheden. Og det er jo det, kvantefysikken faktisk har givet os muligheden for at forstå, at det skal vi også gøre. Det er rigtig smart at kigge og have et målbillede for vores eget liv, for det vi gerne vil. Fordi at universet arbejder faktisk i billeder. Det arbejder i hologrammer. Så når vi forstår, at vi skal se tingene i en helhed, så er det, at vi begynder at forstå de effekter, vi har på os selv og vores omverden. Okay, vi kommer tilbage lidt senere til det der med virksomhedsarenaen, fordi det vil jeg rigtig gerne høre om, hvad det her emne kan i virksomheder, for der ved jeg, at du også er rigtig meget. Men lad os starte lidt med det individuelle menneske. Ja. Du fortæller noget, du har allerede fortalt noget, og jeg er ret sikker på, at lytterne tænker, det der, det er ret fascinerende. Hvis vi så prøver at tage det lidt ned på jorden i forhold til, sådan, hvad kan vi så påvirke helt lavpraktisk? Ja. Kan du så ikke prøve at give nogle eksempler? Fordi jeg er helt med på det der med, at den ene sten påvirker den anden, når de laver bølger i vandet, og så videre. Men jeg som menneske, jeg kan med mine tanker og følelser, ved jeg påvirke både mit immunforsvar, og helt ned til DNA-niveau, og måske også, hvad jeg opnår i livet. Prøv at fortælle lidt om, hvad er det, vi kan, kan vi påvirke? Ja, jeg synes egentlig, jeg vil godt starte med, jeg nævner altid Ole Henriksen, fordi det, jeg kalder Ole Henriksen-effekten, det er jo at være opmærksom på, hvordan du tænker og føler, og ligesom gribe glæden og dyrke den. Vi er nødt til at gøre noget for det, der gør os glade, fordi vi ved godt, når vi gør de ting, der gør os glade, vi er sammen med de mennesker, vi elsker at være sammen med, så frigiver vi alle de gode stoffer, oxytocin og dopamin og serotonin osv., ikke? Men når vi er presset og stresset, så frigiver vi kortisol. Så derfor har vi en direkte indflydelse på den kemi, der ryger rundt i kroppen. Og det er faktisk hjernen, der er med til at afgøre, hvad for en kemi, der skal frigives. Så maven producerer hovedparten af serotoninen, ikke? Men det er hjernen, der ligesom fortæller, at vi er i den her situation, nu skal vi producere det og det. Så vores opfattelse af en given situation er med til at afgøre, hvordan kemien i kroppen bliver. Og det er jo faktisk alfa og omega. Det er alfa og omega. Ja, så egentlig hænger det ret meget sammen med også stress, og nu lever vi jo i en verden, hvor rigtig mange er stresset, og stress kommer af, at vi har en ubalance, eller effekten af stress er, at vi har en ubalance i det her nervesystem, vores parasympatiske, sympatiske nervesystem. Der er noget, der stresser os, det kan være vores egne tanker, det kan være vores egne følelser, det kan være andres opfattelse, eller andres handling, det kan være livsomstændigheder osv. Vi kan være stresset. Når det sker, så er der en ubalance ind i os, der gør, at vi har for høje niveauer af kortisol i for lang tid. Og det skaber jo også kemiske ændringer, ikke? Jo, det er det, der er skidt jo. Ja, og det kan vi jo faktisk påvirke med vores tanker og følelser, så faktisk handler det her i høj grad om tankens kraft. Det gør det, og det er jo det, Einstein sagde, det er tankens kraft, der er afgørende, ikke? Ja. Men hvis vi skal forstå det, så prøv at tænke over, at kortisol, det er et rigtig kraftigt hormon. Altså, hvis du smider kortisol rundt i kroppen, så lukker du faktisk ned for blodtilførselen til dine indre organer. Så smider du al blod ud i arme og ben. Og det er jo stadig et genialt design. Der er nogen, fordi din krop tænker, nu skal du kæmpe. Ja, nu skal enten kæmpe eller flygte. Vi må hellere smide kraften ud i arme og ben. Så det gør det kroppen, og det er jo genialt, kan man sige, ikke? Så kan du enten løbe eller kæmpe. Men problemet er bare, at når vi lever det liv, vi lever, så kan vi blive stresset af ikke at nå de opgaver, vi skal. Vi stresser ikke at føle os gode nok. Så hvis vi lever i stress over en længere periode, så sørger vi for ikke at få genopbygget de indre organer, som er vores primære immunforsvar. Så vi faktisk ikke nærer de celler, vi har. Det er skidt. Det er meget skidt. Og vi udskifter hele tiden celler. Man siger, at på 7 år, der har du udskiftet alle dine celler. 98% af dine celler bliver udskiftet på 7 år. På 7 år har du udskiftet næsten alle dine celler? Selv dine knogler. Så det vil sige, at vi faktisk kan ændre alt?
Ja, for mig at se, jeg kan om 7 år, hvis vi sidder og snakker igen om 7 år, så er det jo faktisk ikke den her krop, jeg kommer med. Nej. Så for mig at se, kan jeg ikke længere sige, at jeg er den krop, jeg præsenterer mig som. Men jeg er i hvert fald det energifelt, der er. Fordi hvis det ikke er der, så er kroppen død. Så det jeg ved, det lærte H.C. Ørsted også jo. Løber der en strøm, skabes der et felt. Så Valerie Hunt fra UCLA og William Tiller fra Stanford, det var nogle af de første til at måle det her felt omkring os. Og Mayman Ho har jo vist os, at omkring alle levende organismer, der er der en elektrisk felt. Det skyldes, at cellerne, for at de kan tale sammen, for at jeg kan opleve i en krop, der er milliarder af celler, så bliver de nødt til at kommunikere. Den kommunikation, den skaber et felt. Det vil sige, at alle levende væsener, det er planter, dyr og mennesker, vi har det her felt omkring os. Vi skal tale mere om det der med, hvordan vi kan påvirke hinanden, fordi der er jo et helt emne der, og det er spændende. Lad os lige blive ved det enkelte menneske, inden vi bevæger os ud i, hvordan vi påvirker hinanden, fordi jeg læste lige en bog, Dine geniale gener, af Dawson Church, den er også på engelsk, The Genie of Your Genes, tror jeg, og In Your Genes. Ret fascinerende. Ikke super godt oversat, men indholdet er rigtig godt. Det er rigtig godt, og der står alt muligt, men jeg hæftede mig ved det her eksempel i starten, hvor der stod det her med, hvis der er lavet studier på, hvis man er i parforhold, så hvis man skændes meget, så heler ens sorg langsommere. Og det er jo bare et helt minimalt eksempel, men der var ligesom lavet, der var forsøgspersoner, der var lavet små cuts i dem, og så var de her parforholdspersoner, de var blevet bedt om at diskutere et betændt emne. Og de mennesker, hvor de ligesom havde harmoni i samtalen, og diskuterede det på konstruktiv vis, der helede deres sorg hurtigere end de parforhold, hvor de ligesom havde en destruktiv kommunikationsform, og de var uvenner i kommunikationen. Wow! Prøv lige at tænke over, det er jo et minimalt eksempel, ikke? Men hvor vildt det er i forhold til alt det. Altså det er jo det, du siger med, nu snakker vi om stress og kemiske processer i os, men det er jo bare virkelig et symbol på, hvor uhensigtsmæssigt det kan være at være stresset, eller at være følelsesmæssigt tynget, negativt. Hvis der er noget, der nærer os, eller vi er ude af balance, det er virkelig, det påvirker os. Hvordan dit sorg heler. Og det er jo kun en ud af mange, ikke? Men det var bare sådan ret vildt. Det endte så med, jeg var helt oppe at køre over den her bog, så jeg fortalte mine børn på 5 og 7 om det her. Og hende diskuterede min mand og jeg på et tidspunkt. Og så var hun sådan, nej mor, stop, det må I ikke, for din sorg, de heler ikke. Jeg var sådan, okay, måske 7 år var lidt for tidligt at tage den ind. Men det var stadig bare, det var helt vildt spændende. Det er vildt altså. Ja. Og det handler jo især om det her energifelt. Altså for mig at se, der bliver vi nødt til at blive opmærksom på, at vi har et energifelt. Og jeg vil våge at påstå, at vi er rettere af vores energifelt end vores krop. Fordi energifeltet skaber jo form, som cellerne tager information fra. Så for eksempel en stærflok. En stærflok, den navigerer, de kan ikke snakke sammen. De bliver nødt til at kommunikere via elektromagnetisk kommunikation. Så det er en teknologi, vi mennesker vi er begyndt at bruge i 1850'erne. Men altså organismer, celler har brugt det i millioner år, og forfinet det, de kunne. Det vil sige, sådan en stærflok, den navigerer altså via at tale via elektromagnetisk kommunikation, ikke skabe et felt omkring sig, som de navigerer i. Det gør en fiskestim også. Men det er jo det samme energifelt, jeg tilbyder mine celler at være i. Så når de har en enhed, hvis de har et stærkt felt at være i, så kan de langt bedre klare sig. Giver det mening? Så det er både kemien i kroppen og det elektriske felt omkring den, der er til at afgøre, hvordan de har det. Jeg synes, det giver mening. Og jeg kan huske, det blev også nævnt i bogen, det der med energifelter og dyr, ikke? Det er jo egentlig ret sådan igen obvious, men noget, der alligevel virker næsten uforståeligt, når vi taler om det. Inden vi lige taler lidt mere om, sådan, hvad kan vi ikke, måske med det her, vi ved. Epigenetikken, det er jo også et emne. Altså, hænger de her 2 ting lidt sammen? Det hænger meget sammen, fordi at det, man fandt ud af, det var jo, at man i starten af 90'erne sagde, nu kan vi jo kortlægge det menneskelige genom. Og så sagde molekylærbiologer og andre, så skal du finde 150.000 forskellige gener for at skabe et menneske. Og så kortlagde man. Så i 2001, så stoppede man op og sagde, nu er der ikke flere, men vi har kun fundet 30.000 gener. Så er vi ikke mere avanceret end en orm eller en flue. Så fandt man ud af, jamen der er ikke tale om, at et gen producerer et protein. Vi har gener, og man kan sige, at nogle de koder slet ikke for proteiner, og andre de kan kode for mange forskellige. Så det er egentlig den måde, de bliver signaleret, den måde, de bliver taget i anvendelse, der afgør, hvordan de bruges. Så gener gør ikke noget af sig selv, det er blot en opskrift på, hvad du kan producere.
Det er måden, de bliver aktiveret på. Og det elektriske felt, fordi sådan en DNA-streng, den åbner op, afhængig af det elektriske felt, der er omkring, så vil den faktisk åbne op på forskellige vis, så du kan få lavet forskellige ting, afhængig af, hvordan feltet er. Men også kemien jo. Kemien, den påvirker selvfølgelig også, hvordan det her åbner op. Jeg kan huske, at jeg på et tidspunkt læste en forklaring med, at fordi epigenetik igen kan være noget, der egentlig virker simpelt, og så alligevel lidt abstrakt for nogen, men det blev forklaret som, at hvis du har en pistol, så er generne ligesom det, pistolen er lavet med, men hvad der, altså det er din livsstil og så videre, der afgør om den om pistolen går af, ikke? Ja. Fordi dine gener er der, men hvordan de bliver udtrykt, hvordan de, som du siger, kommunikerer. Ja, hvordan de bliver signaleret, kan man sige. Ikke? Ja, i kroppen. Ja. Det bliver afgjort af tanker, følelser, omstændigheder i livet, livsstil. Ja. Men det gør de jo, fordi at tanker og følelser, de er med til at udløse kemien i kroppen, og tanker og følelser er med til at påvirke dit energifelt. Så hvis du forestiller dig, løber en masse strøm ind i kroppen, og der skal rigtig meget strøm til al den kommunikation og alt for at holde vores liv op, ikke? Det skaber det her felt, som H.C. Ørsted har lært os. I det felt, det kan vi påvirke, fordi hver gang vi har en tanke, så udsender vi også en elektromagnetisk bølge. Det gør vi også med en følelse. Så feltet, vi har, påvirkes af, hvad vi tænker og føler. Så derfor for mig er den her Ole Henriksen-effekten er vigtig, fordi hvis vi sørger for at gøre nogle af de ting, der virkelig gør os glade, så kan vi langt bedre tage opvasken og alle de ting, vi ikke gider. Fordi så kan vi opretholde et sundt miljø, både elektrisk og kemisk. Og hvor langt rækker det her? Fordi nu ved jeg, at der også bliver talt om i de kredse, hvor det her, du taler om, er stort. Der er jo for eksempel Joe Dispenza, der er på verdensplan er meget stor omkring det her emne, og også bygger sin kommunikation på alle mulige studier. Så bliver der jo nogle gange talt om det her med folk, der har kræft, og de dropper kemo, og så mediterer de bare en time, mediterer de en time morgen og aften, og tænker ligesom på, min krop er rask, og sender ligesom... Jeg kan huske, at jeg læste med stjerner ned gennem kroppen, og alle takkerne på stjernerne ødelægger kraften ind i mig. Altså har hele den der. Og man hører jo om nogle cases, hvor du ved, de var på stadie 4, og de blev raske. Hvad tænker du om sådan noget? Jamen, det kan jo sagtens være, det er muligt, men det tør jeg simpelthen ikke lige vil sige, lade nogle anbefalinger noget som helst på. Fordi at det er jo en alvorlig situation, når man har kræft. Så man skal jo helst... altså man skal gøre det, der føles rigtigt, for om det er... Men hvor tænker du selv, at begrænsningerne er? Altså, Jamen, jeg tror ikke, der er nogle begrænsninger. Fordi altså, problemet er lidt, at hvis vi skal forstå, hvordan det her univers er opbygget, ikke? Det her univers, det er opbygget af energilag. Så der er sådan en masse fine energilag. De ligger med Plancks konstant 10-34 mellemrum. Så vi kan selvfølgelig ikke se, at verden er digital. Den er opbygget i steps. I de her lag, der opstår de her atomer, jeg snakker om. Det vil sige, det lag, der kører her, der går det jo ind og giver mig mulighed for at skabe en partikel her, som kan blive til en celle osv. Men i samme lag har du jo en celle. Giver det mig, ikke? Så hvis det er udtrukket af de her energilag, så er vi jo faktisk langt mere forbundet. Det er jo det, som Nobelprisen i 2022 blev givet for at vise den her sammenhængskraft. Men min pointe er altså, at det her energilag, det er det, der er. Så den måde, vi tolker energien på, det er det, der bliver vores virkelighed. Så du kan godt se, når jeg står og kigger på en situation, så vil jeg faktisk omsætte den energi, der er til et eller andet. Min hjerne vil smide et billede op og sige, jeg har lige set en Coca-Cola for eksempel. Men når vi står og betragter en situation, så kan to mennesker ikke få den samme oplevelse. Fordi den energi, du tolker, vil være forskellig. Vores hjerne løber vores videnovervisning igennem, smider et billede op og giver os ligesom en fornemmelse af situationen. Men fordi vi har forskellige videnovervisninger, så vil vi aldrig kunne opleve den samme situation. Det kaldes også observatøreffekten. Vi påvirker det, vi observerer. Det giver mening. Jeg synes også, det er lidt abstrakt. Men du kan godt se det, så tag et eksempel. Hvis jeg kommer kørende ude i naturen, så ser jeg en ko og et skilt og så videre, ikke? Og der står en ko, det kan jeg jo se. Jeg kan også se et skilt, og jeg kan også se et træ. Men det står der jo ikke som et billede. Det står der kun som energi, fordi det er det, der er. Der er de her energilag, som så danner nogle atomer, som danner molekyler, som danner et træ og skilt og så videre, ikke? Men det vil sige, når jeg får energien ind fra en ko, så tolker min hjerne, der smider et billede op af en ko og siger, der er en ko. Men derude står der ikke noget billede af en ko. Der er kun energien, det er mig, der omsætter den. Derfor får vi jo aldrig den samme oplevelse af det, vi kigger på. Giver det mening? Det vil sige, der skal bevidsthed til at tolke energien. Så som Søren Kierkegaard han sagde, at vi skaber indenfra og ud, fordi det er os, der tolker verden. Der findes ikke nogen objektiv verden, og det har vi altid gået ud fra. Der findes en subjektiv verden. Det giver mening. Det her med, at vi ser noget, og det er os selv, kvæg vores tidligere bevidsthed og vores tanker og følelser, der ligesom gør det, vi ser til vores virkelighed. Ja.
Hvad med det her med, at vi kan påvirke vores liv? Fordi det er jo det, du beskæftiger dig med. Ja. Men der er for eksempel det her med at sætte intentioner for sin dag. Der er også det her med visualiseringsmeditation, altså hvor man ligesom visualiserer sin dag helt ned i detaljen, når man går den igennem, og man mærker den og føler den. Det er der jo mange, der gør. Ja. Prøv at fortælle lidt om det hænger sammen med det her, vi taler om i dag. Jamen, det kan vi godt. Jeg synes, så kan vi lige gå tilbage til det med kræften, fordi at du kan gøre rigtig meget med hensyn til kræft. Men jeg skal ikke komme med nogen anbefalinger med noget som helst. Men det, som vi kan konstatere, det er jo, at det billede, vi kan skabe af os selv, det er der, kroppen er på vej hen imod. Så det her univers, det arbejder i hologrammer. Og så hvis vi skal forstå, hvad det er, hvis vi tænker på, alle levende organismer starter som en celle, så laver de flere celler, ikke? Men de kommunikerer, det vil sige, de siger, du bliver hoved, du bliver hale, du bliver pote. Der kommer et fint væsen ud af en organisme ud af det her, ikke? Det står ikke i generne, hvordan de skal gøre det. Det er de nødt til at samarbejde om. Så sådan en organisme, der udvikler sig, det er kommunikation imellem cellerne. Det har Michael Levin fra Tufts University optaget og vist, hvordan det hele fungerer. Men det vil sige, at vi har den her kommunikation cellerne imellem, og det skaber altså det her individ. Og det er der, vi er på vej hen. Ja. Det synes jeg giver mening. Men det betyder jo bare, at hvor har de billede af, hvad de skal blive til? Ja. Det står i et hologram. Et hologram er et billede. Så det vil sige, at et levende væsen, der fødes, har ligesom et stående bølge omkring sig, et informationsfelt, et hologram. Det er det, der svarer til Københavnerfortolkningen af kvantefysikken, hvor man siger, at et hvert system har indbygget den her information. Men påvirker det så, fordi du har jo allerede fortalt noget om det her energifelter, både de indre kemiske processer, og så der energifeltet. Jeg kan allerede høre, at vi kan påvirke alt muligt inde i os selv. Jeg ved også, at det her handler om, hvordan vi påvirker andre. Men hvad med sådan nogle, du ved, hvis jeg nu rigtig gerne vil udgive en bog. Nu er jeg faktisk ved at skrive en bog, og den kommer ud lige om lidt. Men nu, lad os sige, det havde jeg ikke. Jeg havde ikke skrevet det nu. Jeg vil rigtig gerne udgive en bog. Så det her med et scenarie, der sker ude for mig, og er afhængig af, du ved, det ene og det andet. Eller bare sige, det kan også være noget helt andet, som jeg vil bare gerne være millionær. Altså, du ved, kan man tænke nok, og dyrke nok de ting, tankemæssigt og følelsesmæssigt, og så højne oddsene for, at de sker, de her eksterne scenarier? Ja, det mener jeg, vi kan sige, at vi sagtens kan. Fordi det, der sker, det er, at vi skal gerne fokusere på, hvad er det, vi vil. Når vi ligesom skaber det, vi gerne vil ind i hovedet, der alting starter med en tanke med et billede af et eller andet. Om det så er, at man tager det på en serviette, så får man det produceret, eller hvordan det nu hænger sammen, ikke? Men alting starter med en tanke omkring noget, og så udvikler man det. Så når vi starter med at tænke over, hvad er det, vi egentlig gerne vil, og skaber os et billede af det, af hvad vi gerne vil, så begynder vi at få en følelse af, at det kan vi sagtens, det vil jeg gerne gøre, og vi får en vej derhen, vi begynder at handle på den, ikke? Så begynder vi jo at skabe det. Så for mig ser jeg det egentlig det væsentlige, at vi skaber det her billede. Fordi ligesom det engelske sprog afslører imagine og image, hvis du kan skabe et image, altså hvis du kan imagine det, du gerne vil, så kan du faktisk gå derhen imod. Fordi vi ved, at universet arbejder i billeder af de her hologrammer. Det er sådan, at det fungerer. Så det er lidt tilbage til den der virksomhedsfællesstrategi. Ja. Så det er ikke fordi, det er magi det her. Det er ikke noget, der er sådan, jeg vil gerne være millionær, klip til, om en måned er jeg det. Ja. Men hvis jeg dyrker det billede af mig som millionær nok, så vil jeg forme det liv for mig selv. Ja, og du får følelsen af det. For mig at se, er det faktisk følelsen af den vigtige. Hvis jeg gerne vil tabe mig, så er det selvfølgelig fint, at jeg tænker på at købe nogle grøntsager og sådan noget der. Men det er, når jeg har følelsen af at være slank og have en sund og rask krop, at det for alvor kan ske, fordi så giver jeg egentlig cellerne det felt at leve i. Så både kemisk og elektrisk, så skaber jeg det ude i fremtiden, jeg gerne vil have, det skaber jeg faktisk her nu, med mine tanker og mine følelser omkring det. Så hvis man gerne vil være millionær, skal man faktisk bare føle sig som en millionær? Ja, du skal tænke, at jeg fortjener, så skal man finde ud af, jamen har jeg noget i min underbevidsthed, at sige, at jeg er ikke god nok, det fortjener jeg ikke. Få ryddet det ud, fordi din underbevidsthed, den har jo langt større computerkraft, og den går i sin egen retning. Så hvis du kan få lagt de nye programmer ind, du gerne vil bruge, så handler det altså om at få aligne din bevidsthed i din underbevidsthed. Og det synes jeg er virkelig væsentligt at blive opmærksom på, hvad har jeg liggende af programmer? Fordi for mig er social arv, at vi overtager nogle mønstre fra vores forældre, eller hvem der nu har været med, da vi voksede op, ikke? Og så kan mindre være, det overtager vi jo.
Men det er jo mindre værd, og millionærer kan ikke sikkert, det altid hænger sammen. Det er langt bedre at skabe en følelse af, at jeg fortjener det her, jeg er god til det her, og så fokusere på det, man brænder for, og det, man er god til, ikke? Henning, lad os snakke lidt om det her med, hvordan vi kan påvirke hinanden. Der er nok mange, der har hørt det der healing-ord, for eksempel, ikke? Og det er noget, jeg selv har været sådan, det lyder spændende. Jeg har endda været engang til en healer, men jeg kan mærke, at jeg er sådan lidt, jeg var i hvert fald sådan lidt, det forstår jeg ikke helt. Ja. Så læste jeg den bog, jeg nævnte før, og så blev jeg lidt mere sådan, okay, der er måske noget om det. Ja. Og det, som jeg forstår, noget med det her energifelt, der er rundt om os, hvormed vi faktisk kan påvirke andre mennesker. Ja. Nu behøver det her ikke kun handle om healing, det må også gerne handle om healing. Men prøv lige at fortælle lidt om, hvordan vi kan påvirke hinanden med vores energi. Jamen altså, sådan jeg ser det, der synes jeg, vil lige starte med Einstein, fordi han er ret genial. Han sagde jo, the sole governing agency of the particle, det er feltet. Så det han siger, det er, jamen det er feltet omkring noget, der skaber formen. Energien former materien. Vi kommer fra en materialistisk verden, hvor vi tror, det er materien, der er afgørende. Det er ikke sådan, der. Det er energien, der former materien. Det er fordi, alting er opbygget energi, så er det energifelt, der er omkring, der former det. Det sagde han allerede dengang, og det er jo genialt sagt. Det betyder jo, når jeg påvirker det energifelt, der er, så vi er med til at ændre strukturen, med til at ændre materien. Vi ved jo godt, hvis vi tager en stangmagnet, en rød og hvid stangmagnet med et felt omkring sig, det har et energifelt omkring sig, vi kører det ned mod nogle jernstøv, der ligger i hulter til bulter, lige pludselig der ligger de bare i et fint mønster, og jernstangen har ikke rørt det her jernstøv. Det er jo fordi feltet former materien. På samme måde, der vil vi forme den virkelighed, vi er i, fordi vi har også et elektromagnetisk felt omkring os. Det er det, Maven H. og de andre har vist os, ikke? Og hvordan lavpraktisk kan du give nogle eksempler på, hvordan vi sådan kan påvirke hinanden indbyrdes? Men det vil jo sige, hvis jeg har det her felt omkring mig, man siger i hvert fald 4-6 meter ud, kan du mærke det, ikke? Så når jeg går ind i et rum, så vil andre faktisk kunne mærke, om jeg er glad eller jeg er vred, uden at se mit ansigt. Jeg kan også gå ind i et rum, så kan jeg mærke, jeg er sgu ikke skide rart. Og så er der to, der vender sig om, og jeg kan se deres ansigt, at de er kede af det, eller der er vrede, eller et eller andet. Ikke? Jeg kan også komme ind i et rum og føle, det er behageligt at være her. Så er der harmoni med mine egne frekvenser, så kan jeg se, at det er glade folk osv. Så der er ingen tvivl om, at vi mærker hinanden. Du skal også huske på, at den eneste form for kommunikation, børn frem til 6 måneders alderen, de har, det er jo ved at mærke hinanden. Så når en 5 måneder gammel baby ser en anden 4 måneder gammel baby vælte græde, så begynder den anden at græde med det samme. Fordi at den kommunikerer på det plan. Og det er jo ikke noget, vi smider ud, fordi vi bliver mere end 6 måneder, eller bliver 12 år, eller 20 år. Den evne har vi stadig. Men vi går over i vores logiske hjerne, så vi bruger ikke den evne ret meget. Men jeg mener faktisk, det er den bedste evne, vi har fået med i det her værktøj, vi har fået udleveret, da vi bliver født. Ikke? Så vi skal helst bruge evnen til at mærke efter. Så vi kan påvirke hinandens humør. Ja, og det vil jo sige, at vi kan påvirke, hvordan hinanden har det, med det vi sender ud. Jeg så sådan en reel på Instagram den anden dag, hvor, nu skal man jo ikke tro på alt, hvad man ser på Instagram, men det var en mor, der stod bag sin lille søn på, han var vel 9 måneder, 10 måneder. Han sad i en babystol, og der blev ligesom filmet forfra, så babyen kiggede ind i skærmen, moren stod bagved, og så dansede hun helt vildt. Og der var ikke noget musik, og så hun dansede helt vildt. Og så lige pludselig begyndte den der dreng bare at danse. Det var meget sjovt. Jeg ved ikke, om det var, om der var hemmelige cues, men i hvert fald synes det er et meget godt symbol på det, du siger lige nu. Vi mærker hinanden, ikke? Ja. Jeg læste et studie, som jeg også synes var ret mindblowing. Det var noget med, nu prøver jeg at kondensere det, men man tog 2 mennesker, der sad inde i et rum og mediterede ved siden af hinanden. Ja. Og så efter, jeg tror det kun var 10 minutter, så tog man den ene væk i et andet rum. Og så fortsatte de med at meditere, og vedkommende, man havde taget væk, forstyrrede man så i den her meditation. Og når den persons hjerne ligesom blev forstyrret i meditationen, så blev den persons hjerne, som var tilbage i rummet, dens hjerne blev også forstyrret. De var så meget synkroniseret allerede. Ja. Er det ikke vildt? Ja, det er vildt, ja. Men det må vel også være det her, du taler om nu, altså man kan blive
forbundet? Ja, vi bliver faktisk forbundet, også fordi vi lever i det her samme energifelt, ikke? Så vi påvirker hinanden. De bølger, vi sender ud, vil påvirke de andre. Men det betyder jo også, at når du sætter folk sammen, så vil deres deres hjerterytme vil jo faktisk begynde at afstemmes og så blive ensartet. Ja. Det sker jo. Men der sker jo, det ved jo kvinder jo også, når de er sammen, at man kan ende med at have samme cyklus, fordi at man påvirker hinanden. Men vi skal jo tænke på, at alting er frekvenser, der er ikke andet. Der er den her energi. Det vil sige, at vi påvirker hinanden, fordi energi påvirker hinanden. Og det her, du taler om med hjertefrekvensen, jeg kan også huske virkelig et ord fra Joe Dispenza's Becoming Supernatural, det er den her heart coherence, som også blev nævnt i den bog, jeg læser nylig, hjertekoherens. Og det handler om, at ens hjerterytme er ligesom i balance med hjernen og med resten af kroppen. Ja. Og hvad er det, den der balance kan? Altså, det er fordi, at hjerne og hjerte skal helst tale sammen, og det skaber du ved hjertekoherens. Det vil sige, at du lader faktisk hjertet slå tonen an i kroppen. Så alle organer og hjernen og så videre, de indordner sig efter den rytme, som hjertet slår ind. Og hjertet er det kraftigste energiorgan, vi har. Ikke? Vi ved, at vi giver det elektrisk stød, hvis det skal starte op. Ikke? Så hvis vi lader hjertet slå tonen an, så får vi en balance, en indre resonans i kroppen, som er den vigtigste. Fordi det er der, vi er i harmoni med os selv. Og vi kan langt lettere skabe, hvis vi har indre harmoni. Hvis vi er affekter, er nervøse og bange ude af balance, så har vi ikke den samme fokuserede energi. Og det kan jeg forklare ved, at hvis du tænker på laserlys, hvorfor er det, at laserlys kan skære igennem metalplader? Altså almindelig lys, det er jo diffust i mange retninger, det kan ikke skære igennem noget som helst. Men laserlys, det er en frekvens i en retning, det skærer igennem metal. Det gør det jo, fordi energien er fokuseret. Så når vi på den måde aligner vores energi og får en energi i en retning, så kan vi langt bedre skabe det, vi gerne vil. Og det er hjertekoherensen en del af at skabe det. Og hvad kan vi gøre, sådan, hvis jeg tænker, det vil jeg sgu da gerne have i mit liv? Ja. Hvordan opnå hjertekoherens? Men det er faktisk... Jeg gør det via en meditativ, altså faktisk HeartMath Institute, de har jo en meditation, hvor du aligner hjerne og hjerte, så det er egentlig igen bevidstheden, der påvirker det til at ske. Så bevidsthed, det former materien. Bevidsthed er energi, så det har en indvirkning på os. Så derfor kan du via meditation. Men det kan også være alt muligt andet. Alt, hvad der sådan set gør dig i en meditativ tilstand, det kan være havearbejde for nogen, strikke for andre, cykle eller hvad det nu er, ikke? Spille golf. Det, der skaber den her indre ro i dig, det er der, du opnår sådan en resonans. Så det behøves ikke at være, du skal have dykket yoga i 30 år, for det her virker. Det er slet ikke noget med det at gøre. Vi er skåret på samme måde, så det kan være, det er havearbejde, det kan være, det er at spille golf. Det er sådan set lige meget. Det er det, der bringer dig i en meditativ tilstand, fordi så kan du mærke, hvad der foregår inde i. Kan man mærke, når man opnår hjertekoherens? Det ved jeg faktisk ikke. Det har jeg ikke mærket. Jeg kan bare mærke, at jeg har det godt. Jeg har en harmoni inde i mig. Men det tør jeg faktisk ikke lige sige. Nej. Og hvad i forhold til, nu nævnte jeg det her med healing før, som nu er det begrænset, hvad jeg har læst om det, men det jeg har læst, så handler det om det her med, at hvis jeg har en ultra stærk som healer, hjertekoherens, så kan jeg faktisk gå ind og heale din ubalance. Ja. Er det sådan, man skal forstå det? For mig at se, at det er egentlig, hvis vi skal tage et lidt mere simpelt eksempel, så er omsorg. Det er jo egentlig, at du sender faktisk noget energi til vedkommende, når du giver omsorg, ikke? Så du har det godt. Når du kanaliserer energi på den måde, som healing er, hvor man siger, man samler sig nogle mennesker, så fokuserer man på et menneske, så har man jo set, hvordan den person har fået det bedre. Personen behøver ikke engang at være i nærheden. Så der er i hvert fald en evne til at gøre noget ved at samle mennesker og fokusere energien. Det er jo ret vildt. Helt vildt. I forhold til det, du nævner, så læste jeg også om det her med bønner. At man laver en bøn for nogen. Ja. Og at når man laver de her studier på syge mennesker, så dem, der bliver bedt for, får det hurtigere bedre, end dem, der ikke bliver bedt for. Ja, og det er selv, når, som du også lige var inde på, når dem, man beder for, ikke er tæt på. Ja, det har ikke noget at gøre med det. Det er egentlig bare, hvad du fokuserer din energi på. Altså bevidstheden er et stærkt værktøj, vi har fået udlevet. Det er helt vildt. Det synes jeg virkelig var mindblowing. Men det er også det der simple eksempel for børnehaven med karse. Hvis du taler pænt om det ene karse og grimt om det andet, så vil det faktisk udvikle sig forskelligt. Tilbage til, at vi også er forbundet med naturen. Ja, det må man sige, ja. Hvad tænker du egentlig om det? Det var ikke noget, jeg lige havde planlagt at spørge dig om, men i forhold til den klimakrise, vi ser lige nu,
Den vil mange i hvert fald påstå er noget, vi mennesker også er med til at skabe. Hvad tænker du om det emne i forhold til vores kombination? Altså, vi tænker på, hvor mange store grønne områder vi mennesker har ødelagt. For eksempel, amerikanske prærier, den er blevet støv. Altså, det er jo bare, det er jo the dust area, ikke? Fordi at vi har, på grund af, at vi skød bisonoksen, så er der ikke noget vegetation længere. Så bisonoksen har jo kloge, og den gik rundt og skedet over, lige vil sige, ikke? Så du fik faktisk mulighed for, at det grønne kunne vækste. Da vi udryddede bisonoksen, så kan du ikke længere være grønt, så bliver der bare støv. Det påvirker, hvordan det regner, det påvirker hele klimaet. Så det vil sige, når vi fælder regnskoven nede i Sydamerika for at få billige sojabønner til vores grise, eller vi fælder regnskoven nede i Malaysia for at få billige Snickers og Marsbar på tankstationen, det er fuldstændig tåbeligt. Altså, hvis man skulle betale afgift for, hvor meget man ødelægger, når man køber en Marsbar, alt med palmeolie i, så skulle der være en 300 kroners afgift per bar. Ja, og lige nu, som vi sidder og snakker, så vil regeringen jo fjerne afgifterne på sukker. Så det er jo... Så ved jeg ikke, hvad fanden der er sket. Det er en anden snak. Ja. Hvad med hele det her, sådan, når vi snakker om natur, der er også noget grounding, hvor man går ud i haven på bare tær og mærker ionerne fra græsset, og igen er det begrænset, hvor meget jeg er inde i det. Ja. Men det er helt naturligt. Det er også det her energifelt. Ja, altså det kan vi sagtens forklare, fordi at vi har jo en spændingsforskel. Der skal være en spændingsforskel i hver cellemembran, for at den fungerer. Minus 25 millivolt, som Dr. Jerry Tennant har vist os. Så det er vigtigt at opretholde spændingen. Det vil sige, at det er ret vigtigt, at vi får ilt ind, fordi hver gang du hiver et iltatom ind, så leverer du frie elektroner til hemoglobinen, som bliver kørt ud til cellerne, og så kan den opretholde spændingsforskellen. Så vi har brug for at den elektriske spændingsforskel. Men vi har et mindre potentiale i forhold til moder jord. Så når vi rører ved jorden med hånden, eller med bare fødder, eller ligger i sandet, så vil vi faktisk få tilført elektroner. Fordi der er potentialforskel. Og det ved vi jo godt, når der er en potentialforskel, så løber der en strøm, så den vil løbe ned og fylde os op, kan man sige, ikke? Så for at få vores celler til at fungere optimalt, så skal vi forbinde os til naturen? Jamen, vi skal jo huske på, at inflammation, det er jo blot en mangel på elektroner. Vi har lært, at når vi tager antioxidanter ind, så kan vi eliminere de her frie radikaler. Frie radikaler, de er karakteriseret ved, at de er ustabile, fordi de mangler elektroner. Så frie radikaler vil forsøge at stjæle elektroner. Hvis der kun er raske celler omkring dem, så ødelægger de raske celler for at komme i balance, ikke? Hvis vi har lagt frie radikaler ind, altså et overskud elektroner, så er det det, der får de frie radikaler til at blive neutraliseret. Så når vi står på jorden, så får vi tilført elektroner. Det sænker inflammationen, fordi de frie radikaler mindskes. Så vi kan måle, hvordan din inflammation falder bare af at stå på græsplænen. Der er så meget super spændende og vigtigt at tage med herfra. Ja. Tak for at forklare det. Det tror jeg faktisk, der var mange, der var sådan, hey, men det vil sige, godt forklaret. Jamen, for når vi går i gummisko siden 50'erne, så er inflammation, så er alle mulige sygdomme steget. Men det er jo klart, fordi så isolerer vi os fra mod jord. Så der kan ikke løbe nogen strøm gennem en gummisko. Og gummiskoene er kun en måde. Altså vi sidder inde for 90% af tiden foran en skærm, stillesiddende i øvrigt, og fjerner alle skovene. Ja, vi kunne gøre noget andet. Henning, arbejdspladser. Vi startede med at tale om, at du nævnte selv lidt det her med en virksomhed og en virksomhedsstrategi, og jeg ved også, at du er ude og holde foredrag og arbejder med virksomheder. Prøv at fortælle lidt mere om, hvad det du kommer med. Altså sådan, hvad er det, du gør ude i virksomheder? Jamen, det jeg oplever, det er, at det er en øjenåbner for dem, at vi egentlig skaber et felt sammen. Det vil sige, at den enkelte medarbejder, summen af energien i en organisation, er jo egentlig de individuelle. Ja, de individuelle energier for hver deltager, ikke for hver medarbejder. Så man kan sige, at hvis der er en medarbejder, der er ude af balance, så handler det faktisk om at få skabt et miljø, hvor han kan thrive, altså hvor han kan trives, ja. Og det er jo væsentligt, at vi kan ikke bare se bort fra noget, vi kan ikke negligere noget. Det vil sige, at vi bør faktisk skabe en kultur, hvor vi tør komme og sige, det her, det fungerer ikke med, kan vi gøre det på en anden måde? Fordi så skaber vi en mulighed for, at den enkelte kan have det bedst muligt, og vi er summen af energien, fordi det er dem, der er, ikke? Så det er jo faktisk hovedet på sømmet, essensen af psykologisk tryghed, og hvorfor det er så vigtigt. Det er det. Psykologisk tryghed er afgørende. Ja. Jeg kommer til at tænke på hele den her strømning med regenerativ ledelse, som er noget, jeg også er meget optaget af, hvor man jo også taler om det her med, at en virksomhed er ikke en maskine, ligesom du er inde på, samfundet ikke er, men det er en organisme. Altså det der med, at vi bevæger os som en organisme, og når der er en, der er stærk, så påvirker det resten, og når der er en, der er svag, så trækker det resten ned, og når mange er svage, trækker... Altså,
Det synes jeg er en ret brugbar metafor. Ja. Så jeg tænker, det der med, at når vi er en organisme, vi er faktisk en helhed, at vi leverer jo noget til helheden. Så derfor er det jo væsentligt, at vi har mulighed for at bidrage med det, vi bedst kan. Og det kan vi altså, når vi har det godt. Fordi vi ved jo godt, at en organisme har en kollektiv bevidsthed. Altså mine celler her er udmærket godt klar over, de deltager i et fællesskab. Fordi hvis du blokerer den ion channel, der sidder i en cellemembran, så cellen ikke længere kan kommunikere med de andre celler, så mister den faktisk viden omkring de andre. Ikke? Og det betyder, at den begynder at leve for sig selv. Og en celle, der bare skal overleve, den vil bare begynde at fortære sit miljø. Når du genindfører evnen til at kommunikere med de andre celler, når du tager den blokering af den her ion channel, så vil den faktisk samarbejde. Og det er jo det, vi ser med kræftceller. Kræftceller er jo celler, der agerer på egen hånd. De er ikke længere opmærksomme på, at de er en del af et fællesskab. Så det er det, han har arbejdet med, Michael Levin blandt andet, at tage kræftceller på den måde. Så hvis vi fremover kan finde ud af, jamen kræftceller er egentlig celler, der bliver udstødt af fællesskabet, fordi de ikke længere evner at kommunikere med dem. Det er næsten også det, vi ser i menneskelige miljøer. Ikke? Hvis du bliver udstødt, så vil du hellere gøre oprør. Du vil hellere... altså forstår du, mener? At det, ja, bekæmpe det, der er tæt på. Ja. Så uden at være helt kontroversiel, jeg ved, at du ikke vil lave nogen sådan sort-hvide statements omkring kræft, så vil du alligevel så vil du alligevel påstå, at vi kan selv påvirke. Det kan vi. Hvorvidt vi potentielt udvikler kræft. Ja, altså, det sjove, eller ikke, det er jo ikke sjovt, men da jeg var i USA, der var der meget, da jeg boede i USA, så var der en situation i medierne, altså et emne i medierne, hvor en mor og en datter havde fået kræft, og det var der ikke noget naturligt, det har man jo troet på og hørt om før, ikke? Men det vilde var, at datterens datter, der var adopteret, hun havde fået den samme kræfttype. De har ikke nogen gener til fælles. Det handler ikke om generne, det handler om det miljø, de tilbydes at være i, hvordan de bliver signaleret. Så derfor kan vi påvirke, om kræft udvikler sig eller ej, afhængig af, hvad tilbyder vi vores celler at leve i. Ikke? Så der er faktisk en kæmpe ting, vi kan gøre. Så jeg tror ikke, altså al forskning tyder på, at kræft er ikke bare et gen, der giver dig kræft. Det er ikke sådan, det er. Det er det miljø, vi tilbyder cellerne at leve i, der afgør, om der udvikles kræft eller ej. Så vi kan være med til at hele. Jeg tror også, man selv kan hele kræft. Jeg tror, dem, der gør det selvfølgelig kan lade sig gøre. Fordi at vi skal huske på, at det er jo kroppen selv, der ved, hvordan den skal regenerere. Og det gør den jo, fordi den har det her energifelt, den ved, hvad den skal arbejde efter. Ja, og nu tror jeg, at vi skal også måske skynde os at nævne, at nu du også inde og nævne miljø, altså jeg startede samtalen her med at sige tanker og følelser, vi kan påvirke meget selv, men det handler jo også om, hvad vi udsætter os selv for i livet, ikke? Altså en stressfuld arbejdsplads eller et dysfunktionelt miljø, som jo ikke altid er vores egen skyld, eller som vi ikke altid kan komme ud af, men bare for at sige, at der er jo flere ting end os selv, der påvirker vores energifelt. Ikke? Har du arbejdet med asbest, så du var 14 år, så er det klart, så på et tidspunkt så stiger lungerne og stopper. Ikke? Så miljøet er jo rent fysisk afgørende også for os. Ja. Hvis vi skal give lytterne noget med på vejen i forhold til, hvad de ligesom kan gøre for at udnytte det her, vi har talt om i dag, til deres egen fordel. Ja. Har du så nogle tips eller redskaber, du kan give dem med? Ja, altså det vil jeg gerne. Jeg synes, det væsentlige er egentlig at blive opmærksom på, hvor genialt, hvor intelligent det her design er. Altså det, vi har fået udleveret, det er jo fantastisk. Så via vores bevidsthed kan vi være med til at påvirke tingene. Så for mig at se, det bedste, der er opnået for mig, der er sket for mig, det er faktisk, at jeg har lært at mærke efter. For jeg ved godt, som det amerikanske militær og Dean Radin også har vidst i mange år arbejdet meget med, at vi har en sensorisk opfattelsesevne ud over de 5 sanser. Og det er evnen til at mærke efter. Når vi bruger den, de kalder den ESP, Extrasensory Perception. Når du bruger den evne, så lever du faktisk i synkronicitet med dit miljø. Fordi at din underbevidsthed hele tiden tager information ind og bearbejder. Og den information kan vi faktisk gøre brug af. Vi kan mærke, jamen føles det rigtigt? Er det rigtigt at gøre? Så det gamle udtryk mavefornemmelse, det er rigtig godt at gå efter. Den evne synes jeg virkelig, vi skal bruge, fordi så lever vi jo i samhørighed med det miljø, vi er i. Giver det mening? Så det er faktisk for mig den vigtigste evne. Det er ikke, hjernen kan ikke nå at processere så meget information, som du kan med hele dit system her, kan man sige. Ikke? Så at mærke efter, altså at tage nogle momenter, hvor man enten mediterer, eller sætter sig ned, bare lige hånden på maven og faktisk mærker efter. Ja, fordi meditativ tilstand, det er ikke for mig, at man skal sætte ned. Det er jo også, når du står i Netto-køen og ikke hisser dig op over, at der lige kommer en ind foran eller et eller andet. Jeg er så glad for, at du nævner det. Jeg er meget enig. Hvis du mærker, du kan lære at mærke efter.
Det er jo en vanvittig god evne, vi har. Ja. Den kan tage os, hvad jeg lige vil sige, hele vejen. Ja. Vi skal lige tale om, der er flere tips, men det der med, der er så mange myter om meditation, ikke? Men lad os nu tage det, vi alle sammen kan bruge, som er de der meditative momenter i hverdagen, hvor vi netop er opmærksom på nu, opmærksom på vores egne handlinger, og opmærksom på andres, og på hvordan vi reagerer på dem. Er der andre tips eller redskaber? Jamen jeg tænker, det der er væsentligt, det er faktisk at opholde dig i naturen. Fordi man siger, at 10% af den energi, kroppen skal bruge, får den fra maden, vi indtager. Og maden er vigtig, fordi maden, der giver os jo byggestenene til de nye celler, vi skal skabe hele tiden. Ikke? Men 90% af den energi, kroppen bruger, får den fra naturen. Og det er faktisk et genialt design. Fordi det er jo smart at sige, at de her mennesker skal løbe rundt på den her jord, vi må hellere sørge for, at de genoplader ude i naturen. Og det gør vi rent fysisk. Fordi når vi bevæger os elektriske, som vi er, når vi bevæger os i jordens magnetfelt, så genererer vi faktisk strøm. Når solen rammer vores hud og ryger ned, påvirker den ATP-produktionen i cellerne. Og den strukturerer vandet i os, så det kan bruges til at lede strøm. Så sol er vigtigt, og det er vigtigt at røre ved jorden, som vi snakker om, for at få tilført elektroner. Og så er det selvfølgelig også vigtigt at støde vores knogler. Fordi hver gang du støder dine knogler, danser og hopper og så videre, så frigiver du elektroner. Fordi så en form for bevægelse? Bevægelse, ja. Det er dans og sådan noget der. Det har man set i mange kulturer, mange traditioner, hvor vigtigt det er at danse. Det gør så skade, fordi det frigiver energi. Så jeg synes, at det der med bevægelse og være i naturen, det er virkelig vigtigt. Ja. Hvad med hele den der sådan intention setting? Altså vi har jo talt om det her med at forestille sig imagine, et image, altså forestille sig den, man gerne vil være, basically. Ikke? Det er... Hvordan er det også sådan noget, man kan gøre brug af? Ja, virkelig vigtigt. Det er virkelig vigtigt at skabe følelsen af, hvor du gerne vil være, for så er du for alvor på vej derhen. Det er, når du kan skabe det her billede, fordi at universet bare arbejder i billeder. Så når du skaber et billede, så ved du, hvilken retning du vil gå, og så kan alle dine celler, hele din krop, hele dit system gå i den samme retning. Og det er nogle gange der, hvor det der billede kan blive forstyrret lidt af frygt, som jo også ligger evolutionært i os, ikke? Så i stedet for at tænke tilbage til eksemplet før, jeg vil rigtig gerne udgive den der bog, så kan man blive fyldt af, er jeg god nok, og skal den udgives, og nej, jeg er ikke god nok til et forlag, eller altså... Hvem giver læst den, og alt det der, ikke? Ja. Så det er jo nogle af de ting, begrænsninger og overbevisninger, vi har liggende i os, så det er dem, vi gerne skal blive opmærksom på. Når vi rydder ud i dem i vores underbevidsthed, så har vi en underbevidsthed, der går sammen med os den vej, vi gerne vil. Så alle de der begrænsninger skulle vi gerne kigge på. Og så, Okay, så evnen til at mærke efter, være ude i naturen, bevæge os gerne med noget dans, noget bevægelse på den måde, og så blive opmærksom på vores egne forhindrende, måske kan man kalde dem, overbevisninger, og så sætte en intention for det, vi faktisk gerne vil. Ja, fokusere din energi. Det gør du ved at skabe et billede og sætte en intention, ikke? Er det her nogle råd, du selv bruger i dit liv? Ja, det gør jeg også. Jeg mærker efter at forestille mig, altså hvis der kommer noget til mig, og tænker, fordi i starten, jeg tænker, hvordan skal jeg udgive den bog? Jeg udgiver bogen, fordi jeg synes, den kan noget, ikke? For mig selv i hvert fald. Og så er der pludselig interesse for den, og nu pludselig har jeg jo holdt 19 foredrag for 500 mennesker inde i Den Sorte Diamant. Så nu kan jeg pludselig, det jeg følte dengang, at jeg skulle ud og stå for mange mennesker, det blev til min virkelighed. Så jeg sagde mit job op maj sidste år, ikke? Og sagde, nu vil jeg kun det her for virksomheder og private. Og det kommer egentlig af, jeg så det for mig. Jeg så det for mig, og blev ved med at fastholde det billede. Og lige pludselig, så blev det min virkelighed. Og bare lige for at tage den, fordi der er jo også nogen, der lever ud fra sådan en... du ved, hvis det er meningen, så sker det, og du ved, alt er tegnet i sten i forvejen. Det er ikke det, du er ude i, vel? Du er mere ude i, at du faktisk kan styre din retning. Det er ikke universet, der har bestemt det for dig. Nej, fordi for mig at se, så ligger alting derude hele tiden. Det er, hvordan jeg former den virkelighed, der bliver til min virkelighed. Ikke? Så hvis vi tænker på, at P1 og P2 og P3, de ligger der alle sammen samtidig, men det er jo kun, hvad jeg indstiller min radio på, jeg lytter til, hvad jeg oplever. Så det, vi fokuserer på, det vi indstiller på, det vil være det, vi oplever. Giver det mening? Det gør det. Hvis det her er rigtigt, siger jeg, det tror jeg selv på, og du sidder jo her, og der er mange også ude i den store verden, der fortæller om de her ting. Ja. Einstein sagde noget af det her for mange, mange år siden. Hvorfor er det ikke blevet mere integreret og normaliseret i vores moderne samfund? Ja, det er et godt spørgsmål. Men jeg tror faktisk, at det bliver sådan lidt latterligt gjort, og så folk har ikke forstået, altså hvis du kommer fra
fra en fysisk verden, der er bygget af stof, og så kan du ikke forstå, at verden egentlig er energetisk og opbygget af energi. Så jeg tror egentlig, at folk man har ikke forstået det, og vi har nok fastholdt os selv i det mønster, jamen, der er kun det, vi kan købe ned i Netto, altså men der er langt mere, jo, altså. Der er jo alt det, vi ikke ser. Ja. Henning, her til allersidst, du har allerede givet nogle tips med, men hvis du skal nævne et eller andet for lytterne her til sidst, 1 eller 2 ting, som du vil, noget nyt du vil dele, eller noget du vil gentage fra tidligere, hvad vil du så give dem med her helt til slut? Jamen, jeg synes, det vigtige er at være opmærksom på, hvor genial en organisme vi har fået udleveret med den her krop, ikke? Og hvad vi kan leve og opleve igennem, så og være taknemmelig for det, og så også vide, at muligheden er for at skabe det, vi gerne vil. Det er simpelthen det, vi har fået udleveret muligheden for, og det synes jeg, vi skal udleve og gøre det, vi gerne vil. Gør det, du brænder for. Det er der, du har energien og succesen, ja. Og pakke de begrænsende overbevisninger langt væk. Pak dem væk, ikke? Ja. Henning, tusind tak, fordi du kom. Ja, selv tak. Jeg tror godt, I kunne høre, at jeg synes, det her emne i dag er helt vildt spændende. Og jeg synes stadig, at det virker både banalt og abstrakt, men jeg kan virkelig se, at der er et potentiale i det. Og jeg kan ikke lade være at tænke over, hvordan de her emner, som jeg har med i podcasten, de påvirker hinanden. For i bund og grund, så handler det, vi taler om i dag, jo om, det handler om kemiske processer inde i os, og som vi talte om tidligere i afsnittet, så er det tæt koblet til, hvor meget stress faktisk påvirker os, og hvor meget negative tanker påvirker os. Vi har også talt om, hvad det betyder at lytte til sin intuition i dag. Vi har talt om, hvad naturen betyder for os, og bevægelser, sollys. Så det hele påvirker hinanden. Og der er bare mere mellem himmel og jord, end det vi kan sætte 2 streger under, og det vi kan røre på i den fysiske verden. Jeg håber, at du er blevet inspireret. Det er jeg i hvert fald. Og så vil jeg ellers bare sige tak, fordi du lyttede med. Hvis du vil støtte podcasten helt gratis og nemt, så husk at dele afsnittet med en, du holder af, eller en kollega, eller en ven, eller en nabo. Hvem som helst, du synes kunne gavne af den. Og så er det selvfølgelig også en stor hjælp, hvis du subscriber til podcasten, der hvor du lytter til den, anmelder den, rater den. Det hjælper alt sammen mig, så tusind tak, hvis du vil gøre det. Og så håber jeg ellers, at du følger med inde på Mindcare Collective, hvor jeg hver dag deler indhold til refleksion og motivation og inspiration. Alt sammen relateret til, hvordan vi får mest muligt ud af det moderne forhastede liv. Tak fordi du lyttede med. Jeg hedder Lea Hellmann Midtgaard.